hjerteligt tillykke med fødselsdagen. Tillykke, Jørgen. Hjerteligt tillykke med den gamle. Hip hip hurra! Tillykke? Med hvad? Tillykke med fødselsdagen, Jørgen. Nå for søren, han har jo snart fødselsdag. Han bliver 60, ikke? Jamen så hej Jørgen. Hej Jørgen, svigerfar og bedstefar, Sukker Jørgen. Tillykke med fødselsdagen, Jørgen. Hej, min skat. Jeg skulle hilse fra Jorden. Tillykke med fødselsdagen. Ja, hej Jørgen. Vi glæder os rigtig meget til din fødselsdag. Tillykke med fødselsdagen. Og et stort tillykke med de 65 år. Tillykke med fødselsdagen, far. Jamen, de kalder ham mange ting. Ja, der var det så, de sagde Jørgen Hat. Ja. Bowler, Jørgen. Jørgen Hat? Det ser de altid jo. Jeg kalder ham Daddy Cool. Ja, han hedder jo bare Andersen, eller Jørgen Andersen i det daglige. Jørgen Hat. Det var dengang til deres sølvbryllup, hvor at, der var nogle sange, der var pakket ind i boller, eller hvordan var det? Og så begyndte folk at kaste med de her boller. Ja, det er rigtigt. Der var en sang inde i en krydderbolle, eller hvad det var for noget. Og så kan jeg huske, at vi sad ved bordet, og at de her stumper af krydderboller, de fløj igennem luften, og så kom jeg til at kigge over i det der lille bitte vindue, der var i døren ud til køkkenet. Der stod der 2 damer. Fuldstændig! Bare glåede sådan helt. Hvad er det, de laver derinde? Hold da kæft. Og det er jo altid sjovt, når vi er sammen med dig. Vi er vokset op med en lufttrompet i huset. Det er rigtigt. Det var helt fantastisk. Jo, den historie der. Og så endte det jo med, at det var sent på aftenen. Jeg tror, vi alle sammen ville få lidt at drikke. Men det endte med, at far han lige pludselig stod oppe på bordet, på spisebordet, kun iført underbukser. Ja. Og slaskede med sin lange arm. Vi holdt jul sammen. Nye underbukser, eller hvad det var, han havde fået. Det endte i hvert fald med juleaften, og Jørgen han begyndte at strippe. Og stod til sidst op på bordet kun i underbukser. Så faktisk rigtig folk blev. Ja, den var helt god, den der. Så gik han ind og tog tøj på. Så var der dengang til min konfirmation med sangskjuleren, som var snebold, hvor der var en sang inde i. Ja, der var sneboldkamp indendørs. Det var sjovt. Ja. Det var satme ikke populært. Det var nok derfor, vi ikke har flere fester derovre. Kan du huske, da han lavede de lange arme, han fik dem til at slaske sådan. Ja, det ved jeg. Og det var sådan, man gør. Det var lige ved at tage liv der. Den skal du sgu ikke slette, den der. Han fik dem til at slaske sådan helt vildt. Til juleaften, eller jamen, han har gjort det mange gange. Så havde han sådan et bestemt system, hvor han svingede sine arme fra side til side. Efterhånden som han kom mere og mere i tempo, så drønte de simpelthen frem og tilbage. Så det var lige før han slog sig selv ud, så han var helt svimmel bagefter. Så det var ikke så godt at have det præcis så godt bagefter. Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg. Og baske sådan med armene jo. Det var så folk løb, jeg det gjort. Ja, der var den juleaften, hvor han simpelthen slog så hårdt på sit bryst, så han til sidst blev dårlig. Og så har han ikke gjort det siden da. Hvorfor virker det her? Det kunne han bare, det gylde der. Han var også stolt af det. Yes. Jeg kan jo ikke lave det ligesom Jørgen for fanden. Jeg har ikke lige så lange arme. Ja, og det gjorde det. Jeg kan slet ikke, for det hans, de står stemme igennem. Han tog luften af sig selv. Nå, slet. Med armene. Det var altså underholdende. Det var da meget sædvanligt, ikke? Jo. Han bliver 60, ikke? Og det er sgu rigtigt, det her. Det har jeg hørt. Det er godt nok. Hold. Hans 3. barn. Det er borgerforeningen. Det er der ingen tvivl om. Nej. Så vil jeg jo så sige, at der er jo en ting, hvor han imponeret mig fantastisk. Det er jo så nok ikke den eneste, der siger. Men det, han har fået gennemført med borgerforeningen, det er så flot. Nej, hvor sjovt. Flot. Flot. Det er rigtig godt klart med borgerforeningen. Det er jeg meget, meget imponeret af. Ja. Det kunne vel have gået galt. Og der tror jeg, det var Jørgens evne. Det er rigtig godt klaret, det du har gjort med borgerforeningen. Ja, det er utroligt, hvad du har opnået. Og is i maven og gøre de rigtige ting på de rigtige tidspunkter.
der imponerer han mig. Ja. Jørgen. Han er da en fantastisk mand. Ja. Så var det din oplevelse? Nej, nu kommer det her. Jeg får fat i et sav, og det er svar på. Og det gik de vist nok i gang med det. Og så ser jeg jo telefonspil over. Ej, ja, det kan være, det kan være børn. Det var de vist lige gode om. Men Freddy og Jørgen, de ville ikke, de var fortsat næste dag. Ja. Og, men langt om længe så fik vi en helt ud af huset. Der var dengang, jeg fik en fartbøde på 3700 ude i skov. Han er en fartjævel. Det er han altid. Det er helt fantastisk. Han tror det godt, han har mor. Hun holder ham lidt i kort line indimellem, ellers så var det blevet løbsk. Der er så mange pinlige ting, at det er ufatteligt, at vi ikke har røget fængsel med sammen. Han er en god dreng. Han har altid opført sig ordentligt, jo. Ja, du har noget deroppe. Ja, vi har jo mange oplevelser. Du kan sgu huske det hele nok. Så. Der kommer han jo og besøgte os en gang op på campingpladsen. Ja. Og så satte Jørgen en bog op. Hun har købt bind, fordi det var snart med tilbud ved Sparekøbmanden, man var op på Møllemarksvej. Og der har Jørgen jo sammen købt sådan en folkevognsgruppe, og jeg var nok fyldt med det der. Nej, det var den. Så det satte han jo op derovre til salg, ikke? Over på campingpladsen. Og der stod 10 styk, 30 kroner, 20 styk, 60 kroner. Det var det steg op i pris i stedet for modsat, ikke? Da vi var over at se dronningen på Skarø, hvor du stod i spagat med det ene ben på båden og det andet ben på broen, hvor vi heldigvis nåede lige at få fat i dig, inden du røg ned igen, ligesom dengang du var finter. At kendetegne Jørgen, min elskede mand. Der ej findes ord i det ganske land. Et liv med humor og latter. Et positivt sind, så det batter. Tilsæt en problemknuser, der har løsning på alt. God mand og far, det er livets salt. Det næste projekt, han har på lager, det er kørekort til barnevogn, han nu tager. Det er fandme alvor. Ak, vi skulle da være nogle kæmpe fag, hvis vi havde grund til klager. Til sidst en støvregn af kys, jeg der sender fra konen, kællingen, madammens hænder. Så laver han sådan en tegning på 1 sekund. Jeg kan ikke finde det. Der ligner en fugl. Er det sådan, det ser ud fra? Nej. Hvordan er det sådan? Kan du lave den? Og bruger den der tegning som autograf alt muligt steder. Hvornår lærte du ham egentlig at kende? Jamen altså sådan rigtigt, det var da vi havde tv-stationen. Der var han jo en guttermand. Han var delen så kreativ og kom med en masse gode idéer. Du kan ikke gå forbi en tavle nogle steder, uden at han har lavet sin signatur. Ja, klavier. Det ligner da et pindsvin, det der. Sådan, det er kun dig, der kan det, far. Han er jo sikkert hende selv, når han arrangerer ture. Eller det er simpelthen bare fantastisk, fordi der er jo ikke en detalje, som mangler, når der bliver arrangeret ture. Selv pauserne er indlagt, når der er 5 eller 10 minutters pause, så står det i papiret. Jeg synes, det er imponerende, måden han arrangerer på. Det hele det foregår efter en snor. Var der noget med? Vi er vokset op. Og han så drikker sig fuld, ikke også? Så skal han altid op, du ved. Det var i den høje stue. Så var han vælte ned ad trapperne. Da han skulle hjem. Ej, det var bare rigtig sjovt. Men han var da heldig, at jeg var ved siden af. Ja, det må man sige. Han er godt nok stolt af, at han kan lave lyde ud igennem øret, og når han ryger en cigaret, så kommer der røg ud, men det synes jeg ligesom ikke rigtig kan være rigtigt. Og jeg synes altså ikke, han hører så godt mere.
Han så helt alvorlig ud, og så siger Jørgen, altså det viser sig jo, altså du har hul i trommehinden, så du skal indlægges på sygehuset. Vi var inde og se Disney på On Ice, og det havde han misforstået, fordi han er også smilende og faktisk med. så. Jeg ved, at han engang har fået en palme for at optræde på Tornøs Hotel. Da han tog hjem dernede fra, der tog han med i taxaen. Så han sad og pustede i sådan en yogapalme hele vejen hjem fra Katamina til Svendborg. Vi elsker dig, far! Og pludselig så har han bare arrangeret, at vi skulle ind til togføreren der, efter tur, ikke? Bare sådan komme ind, men det kunne Jørgen Andersen. Det er så trak han i nødbremsen, som vi røg frem i sædet. Det var bare så hyggeligt skægt. Ja. Du finder på så mange sjove ting. Vi er stolte af dig. Vi er stolte af dig. Vi er rigtig stolte af dig. Vi er meget stolte. Helt vildt stolte. Uendelig stolte. Der findes ingen ord for, hvor stolte vi er. Vi er stolte af vores far. Det er vi. Vi er også stolte af dig, mor. Men nu handler det jo om far. Jo, og så stopper vi altså.